Halløj og velkommen til. Den anden dag, det var en virkelig skuff dag. Alt gik galt. I dag, der spiller med Billing og Due, og der gik næsten alt faktisk godt. Vi fik en masse wins, og ja, det var dejligt. Den dynamiske duo simpelthen, eller et eller andet, hvis ikke det kan få en bedre til. Så vil noget i den stil. Gå ind og tjek Billy ud. Link til hende er nede i beskrivelsen. Og så må jeg også like videoen, og subscribe til mig selvfølgelig også, hvis I ikke har gjort det. Det er så kæmpe stor pris på. Ja, lad os komme i gang. Hej, velkommen til. Mange tak. Renegade Waiter. Renegade Waiter. Hvad bruger du backlink? Jeg har en masse forskellige sat på, så random. Okay. Men jeg tror ikke, du har nogen af dem. Jo, du har måske to af dem. Jeg bruger bare den fejeste op, der kommer ind. Det er bare lidt grim, synes jeg. Jeg gider ikke lide, at cool, at du bare hænger på ryggen. Altså, jeg synes, det er lidt mærkeligt. Så skal du have den der fra lava... lava skinnet på. Nøgledag. Eller... nøglehul. Ja, den kan du også bruge. Den også på som favorite. Er det ikke fra ham? Jo, men det kan man tænke på. Men jo, han er også lava. Er der en anden lava? Ham der fra... hvad fanden hedder han? Han er fra sæson 8. Sådan en secret skin også. Og så er han sådan sort og sådan lidt lava på hans krop. Nu skal han se ud. Er det hams pickaxe, jeg har på så? Hams pickaxe? Er det hams pickaxe? Må jeg se, om det er hams pickaxe? Det er hams pickaxe. Det er hamses pickaxe. Det er godt, at du lige sådan stopper sætningen der. Med en pistol. Fedest. Så er det mest på tår, så du kan få din trident, du var på skam sidste gang. Er det der? Ja, den 3 dage. Okay. Oh. Og det er ikke torsdag om 3 dage, det tror jeg det er. Det er det. Det vil give bedst mening, fordi det er den, den kommer. Ja, det er torsdag om 3 dage. Ej, og hvornår kommer bilerne altså? Jeg kan ikke vente. Nej, det... ja. Det, jeg kunne forestille mig... Dem vil jeg så meget gerne af. Ja, jeg tror, de gør sådan halvvejs igennem sæsonen. For ligesom at lave en stor update. Jeg havde 13. sæson, for der så meget vand. Oj, de er begge to tidlige. I set mig? Med armen den ene. Der er en haj også. Og det er hyggeligt. Der er en iconic, der er ramt 86. Og så hopper vi lige fra den ene stikker til den anden. Det er smart. Nej, okay, så ramte jeg ikke. Det tæller at bruge en harpun. Okay. Jeg prøvede virkelig ned op. Jeg kan gå tilbage og se, om det overhovedet er en choice. Jeg kan ikke huske det sidste gang. Lidt liv. Han er nok. Hvad laver han? Han er død. Nice. Jeg kan godt lide den, men jeg vil gerne have en, hvis det er en god tag, så vil jeg hellere have den. Okay. Men mindre den så også er, altså, lilla eller gul. Men så, ja, hvis de begge to er lilla eller gul, så tager en charge. Ja. Det er bare ikke altid, jeg rammer med den, men når jeg rammer, så gør det ondt. Han er på fuld liv imens. Det har jeg skældet før. Åh, shit. Nej, jeg røg langt ned der. Hun skulle også lige være sink, så. Hun er over dem, kan man? Jo, okay, jeg tror U. Så kommer det op sådan med tekst. What? Ja. Yeah. Oh shit, men man stopper åbenbart med at glide, hvis man ikke har auto-glide på. Det, så okay, jeg har en dårlig lande. Mærk, der er ikke noget rap på den her. Grenade launcher her. Shockwave launcher. Yeah. Men der er ikke på shot. Eller, men der er på shotgun her. Jeg rammer ingenting. Han skaller. En launcher. Kom nok op til mig. Ja, det er i hvert fald lige kommet op. Han er nok ham på siden. Han prøv at lade være med det der. Kan du first ham? Jeg ved ikke, hvor han blev. Teamwork, woohoo! Den kan sgu gå rundt, den her. Han har ramt meget med det også. Ja. Yeah. Det har man også. Nå, der var den. Hvor er du endnu der? Ja. De har også chokjokket, hvis vi bare lige skal have nogle flere mythic våben. Ja. Lad os tænke. Ej, det er lidt dumt, at jeg lige fik drumgun, men så skulle jeg gik lidt panik. Time outet. Det er træls, hvis han er. Ja, det er sgu. Ej, det er også... det er synd. Men, min nødskuffe havde ramt! Nej! Det var lige for ham. Det gør ingenting. Har de nogen mythic våben? Nej. Pas på. Han er cracked. Ja, jeg har ikke meget liv. Han skal ellers... Nej, jeg rammer ham 4x20. Han har 20 HP. Ej, hvor heldig. Hvad er det en her? Hvordan har jeg fået skjold? Har jeg drukket skjold? Det må du næsten have gjort. Det kan jeg slet ikke huske.
Guldfisk. Og det er ikke første gang, du er guldfisk. Ej, er det for... Det er hårdt. Mhm. Nok. Grabber den lige om på mig. Skal det her ene smash ind her? Hun havde ingen. Okay, fedt. Der er en af mig også. Ja, men jeg har lige en på mig. Hvad fanden laver hun? Okay. Ja, det skyder på mig også. Ja, men jeg har... Det er et andet hold. Kom op. Det er det, jeg vil kalde en lille smule kaos her. Ej da. Jeg kan ikke... Nok hende her. Jeg har ikke noget liv. Jeg har floppers. Oh fuck. Oh my god, der er mange hold. Og så er selvfølgelig det sidste hold, der kommer til sidst, som flow til at clean up. Oh my god, det var skuft. Der var en, der skrev på din kommentar, at du skulle skrive en sang om mig. Har du gjort det? Nej, det har jeg ikke. Okay, skuffet. Ja. Det er fint. Efter ham! Nå, for der er en, der har en charge shotgun. Leger jeg ikke med. Ja, måske med ham og hans mate. Nej. I er begge to et HP nu. Åh, oh, nice. Den har også et HP. Sådan! Jeg har 6 HP. Subs. 6 HP tilbage, det har jeg ikke. Jeg har 6 skud tilbage. Bare mit kort, hvad laver du? Okay. Jeg bare ikke ham til at heale, tænkte jeg. Men... Du skal jo ikke fejle ham. Du skal heale mig. Det er rigtigt. Har vi ikke lov til det her? Ja da. Okay. Fint med mig. Du skal jo klippe dig op. Åh, vi skal rejde dem. Jeg har en fucking grå pistol. Ja. Han nok. Fanden er du. Han er død. Han tog bare sin meter på at kaste ham væk. Åh. Han har 200. Ja, han har 200 stykker træ. Til mig, du er da sødt. Du har dem med Margrethe, tror jeg, hun hed. Åh nej, Margrethe. Det er KA. Hold op. Kan jeg nok blive ramt af den der? Jeg vil teste. Åh, oh, shit! Ja, land lige siden af mig. Den landte lige siden af mig, det skader det ikke. Du får selv lov til at lege med mig, jeg går ind til slipperen. Okay. Jeg kommer. Det træt, der kan sådan et sted, man kan se, hvor den lander helt præcis. Så jeg kigger på nogen, der er lige sådan en idiot og kigger op i luften. Du er en idiot, lad nu være. Ah, hallo! Be nice. Nej. Men... jeg vil snipe den anden. Jeg vil nok en hej. Hvad er det? No disrespect. Ligger lige der. Okay, så henter jeg den der bare selv. Godt med en motion. Ja. I videospil. Det handler mig meget med dine ægte kroppe at gøre. Det kan man selv se på dig. Ja, det kan. Du får i ja, ja. Det er helt vildt. Ja, altså, jeg er flot. Det er en muscle, du bare er. Et stort muskelbund. Ja, min afcykkelse er faktisk lavet af sådan... Ja, ud for dig. Ja. Så... Fucking idiot. Hvad mener du? Pow! Ja, stop. Man kan ikke se på min webcam, for... Nej, det... Jeg kunne bare overveje. Så bare tænke dig, at jeg sidder der muskler, du har bare ikke nogen. No. Han er hvide igen, han er hvide igen, han er døde, han er døde, han er døde. Ah, nice. Han er dingert ham derovre. Okay. Du, det der med at sætte dit plume lort, ikke? Jamen, åh, han er chunk. Jeg bliver lidt lukker, ikke sat. 220. Ja, jeg skal... 127. Ja, okay. Jeg har det lavet med ham, så gød. Nå, jeg den ene. Nice. Jeg er lunch. Jeg håber ikke lige at ramme dig. Gør det. Hvor laver du din psykopat? Jeg rammer dig. Ja, helt vildt. Ah, sorry. Jeg rammer alt for langt op. Synes jeg hulle. Jeg kunne have den her flopper her, eller hvad? Ja, så det går sådan der. Jeg popper lige den her. Ja. Det kan jeg ikke nu. Ah, okay. Bare lige for at... Ej, du tager den bare. Du skal nok vinde den hele over for lige vand. Popper flopperen? Ja, det har jeg. Okay. Nej! Kom igen. Mange floppers havde han. Det kan man selvfølgelig ikke se. Han har 3 og kål. Og okay. Ja. Yeah. Ja, okay. Okay. 4 what? Hvad nok? Hvorfor er det folk... De gider aldrig fejl, men de vil kun heal over. Ja. Sådan en shotgun. Det er lidt træls. Der er jeg lige om lidt.
så kom her om. Vi gemmer. Nej, okay. Det er bare, vi gemmer deres køkken. Høs. Høs. Det er min shotgun. Dips. Der er to, så. Åh. Oh. Folk der fighter omkring. Vi spawn med en. Ja. Åh, oh, står lige stille. Tak. Det var det super. Det synes jeg også. Ja, han er skaldet. Han er meget low. Jeg har ikke det, så tænker jeg, at det bliver sådan her. Nice. Nice. Åh, oh, det var ikke engang min. Det var godt. Han der ikke spækker mig, heldigvis. Der er to, der spækker mig. Nå. Jamen, det var det, ja, igen. V, N og B. Den er, jeg har autorunner på N. Og B er lige sådan af. Så slip, rammer man den lige, og så slipper man. Og så tager den bare, ja. Jeg skal lige have fjernet take deal som den første, tror jeg. Ja, det skal du. Det er nok en meget god idé. Jamen, der er flere fisk. Der er der jo længere. Åh, oh, der er også vildt flukkes fisk. Nå, ah, what? Wait, what? Det er ikke nat. What? Men kan jeg samle... What? Kan du samle op også? Nej, men jeg kan se dem her. What? Okay, så man kan... Så det spawner der, eller hvad? Ja, så spawner der, når det bliver nat. Okay, fanden. Ej, du er ved. Den ene. Ja, en anden er også ramt. Nice. Fint op. Kom væk op, bare begge to fuldstændig. Masser af liv. Jeg har to flop efter dig. Chuck, jeg synes. Han launcher. Ja, det er fint. Bloom. Nej, okay. To. Jeg er nader her. Nok en. Ja, så der var lige en kiver. Han er smutter. Han er lovende, så. Oj, der var jeg sat en væg. Det var rent refleks lige at sætte en væg. Så der er også nogen der, og så er der selvfølgelig nogen der, og det er lidt over det hele. Ikke med mig. Det er akavet. Oj, ja. Det var dårligt af mig, det der, men det fungerede. Ja. Mish. Nej, han løb ud i døren. Han er cracked, han er huden død. Du er... Det jeg vil kalde lidt af et base lige nu. Vil jeg tage Chuck Smashes med, for dem kan jeg bruge i zonen. Ja, gør det. Han er laser. Nej, ja. Der er to. Ja, det er lidt vildt. Fuck. Ikke... Ja, det var... Fuck, ja, det kan jeg ikke. Fucking L. Nice. Og respawnbanen ikke inde, så de to, der sidder over på det hus, er sikkert der tilbage. That works. Ja. Kigger vi. Det var lige vildt modigt. Meget. Okay. Ja. Skide godt. Ja, det var meget modigt rest, det der, synes jeg. Det var det godt nok. Når jeg lige tager på. Okay, hans backbling, det var der sådan lidt efter. For han havde det der, der passede hende her. Okay, jeg får... Åh. Der får jeg lige den fedeste sådan, medalje. Jeg får det første kill i matchen. What? Ja, det stod der første, eller så sidst. Jeg tror, det stod første. Jeg tror ikke, det er et for sidst. Nej, det tror jeg heller ikke. Så tager det bare. Hvis du får lov til det der, så er det fanget epic. Nej! Det var så fedt. Jeg prøver lige at markere en firefly. Ja. Pis. Godt markeret. Pis. Nu er klar. Pis. Okay, nu skal jeg lige kontrollere den. Ja. Der er fire hold i huset, ligner det. Der er kæmpe fest inde i huset. Der skal vi bare være med. Men er der så kun en tilbage, når jeg kommer? Ej, det er da ikke fedt. Jeg har dræbt en.
Okay. Åh, der ligger meget loot. What the fuck? Det vil jeg gerne have. Jeg tror, du har en alle fire holdet. Nå, skide godt. Ram en del. Jeg har været en mate, der lige kommer. Han er lukket. Man er skaldet. Det er jeg også. Ja, oh, han er et HP. Har han ikke haft det mange gange nu? Jo, han. Jeg har ikke noget match. Ah, okay, okay. Jeg prøver lige at gøre mig klar til heal off en gang til. Okay, god idé. Slap af! Slap! Jeg tror, du kan snakke pænt til den. Han smakker virkelig hvid her nu. Okay, om den her runde kommer ud af. Jeg skalede den anden også. Et HP. Ja, han bruger chok klassisk. Ej, jeg er langsom. Hvor er du dig? Okay, så skyder jeg ikke efter dig. Får du mange chok klassisk? Tak, han ligner mig. Han har nogle af de væg, jeg vil gøre det hans. Skaldet. Jeg skyder hele tiden på dig, altså. Han er virkelig skaldet. Han er sådan mega skaldet. Fed. Få kits. Charge gun. Fuck. Det var jeg. Fed. Tagger han bare 7, 8, 10. Åh, oh, hej. Hej. Kan ikke lide det mig, jeg skal heal-off, for jeg kan nok ikke finde ud af, at du er nødt til at guide mig. Jeg fucker det også tit op, så det er ikke... Du har sådan, hvad skal jeg spise? Hvad dør jeg på? Hvornår skal jeg spise hvad? Altså, cold charge, så det er en god idé at spise lidt af ja, dem, og så bare... stadig og så skifte over til en flopper. Fordi den giver insta. Hvad har du i det med så lige nu? En legendary tag, en lille SMG, ting der, og 3 flopper, så 12 kål, nej, ikke kål, 12 majs og 15 kål. Okay. Han er crack. Han er død. Han er lidt. Ej! Ja, ham skal... Nej, ja, vi skal lige skære ham lidt ned. Ej, nej, okay. Okay. Kæmpe laser. Der vil jeg bare lige tabe ham, så dobbelt taber jeg ham, og så rammer du ham også. Ja. Nå, så meget for den heal off. Ved du, måske det er det, jeg bare skal til. Jeg skal bare prepare mig for det, så sker det ikke. Ja, det er rent nok. Det er måske en mulighed, ja. I guess. Smoothie. Jeg fik åben. Det fandt han bare ud af lidt sent. Jeg rammer 4 gange med pickaxen. Hey, jeg kløder mig i ansigtet. Stop. okay. Jeg synes ikke, du gjorde det. Der var du ellers en kæmpe laser, synes jeg. Han blød. Okay. Ej, okay. Jeg ved ikke lige at slappe af. Vil du lige have en mini? Jamen, ham har jeg en gang, ham her. Ej, det var ikke han, Svend. Han er Svend af mig. Hvorfor rammer jeg aldrig? Han skalede. Okay, nice. Du er der. Han har fireflies. Fanger mig. Og så skal jeg smide... Ej, det er ikke smide min lawn. Ligesom de ikke får den. Ja. Vi mangler også... Jeg mangler også... Åh, der er det. Det var kæmpe vores. Jamen, han havde en mate før. Okay. Ja, han kommer ikke med mig her. Jeg ved ikke, om han har mate. Ej, han smutter. Okay. Han har grabbed on dog. Oh, nu skal vi ind, før de holder os. Han har ramt 8. What? Ja. Epic. Vi finder mig aldrig. Hvad laver du? Jeg vil aldrig blive fundet. Og så er der en færge i baggrunden der. Ja, der sidder den sidst på. Ja. Han er bare gone. Ja. Ind i busken. What? Nice. What? Crackede ham. Hvor skal du hen, mister?
Ah, drum gun også. Den der. Jeg skal bare lige sætte den nu lige. Okay. Og der er en tilbage. Ja. Den der færge, der er klar med i bare mission. Jeg kan snipe ham lige nu, men jeg tænker, vi venter lige lidt. Ja. Han er cracked nu i hvert fald, så ramte en gang ned, ramte to gange ned, så hvis han skulle komme så snart. Var han ude der? Nej. Nej. Han er lidt tættere på mig, lidt. Ja, han skal til at rykke sig. Han er... Nej! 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 Jeg ramte den to gange ved, nej! Så får du lov til at... Du rører... Ja. Nej, du rører ikke ud i stormen. Nej, jeg tænkte, hvis jeg kunne skyde ham tre gange, så havde han kun meget lidt liv, så skulle han kun lige ud og røre. Ja, true. It's okay! Nå, skide godt. Yes.